Fredag nat, klokken lort, det blå er lige ved at lukke. Sidste chance for at få en kælling til at hoppe på krogen. Er blevet alt for fuld, og mit syn er ude at svinge. Gutterne er på top, lille Ken vil høre ding ding. Brygger danser dirty med en kone, der er for gammel. Hun har sikkert mand og børn og er forresten temmelig vammel. Sutten drikker fad, som Flemming han serverer. Turtle løber rundt på gulvet som en forvildet nær. For han skal rydde op, når kroppen siger stop. Og tømmer mavesækken ud på dansegulvets top. Fredag nat, klokken lort, blå kører på lav blus. Børke står og bager på en overvægtig slamkus. Og jeg har ørlet 4 gange på mine sko. Brian har for længst lavet forsvindingsnummer nummer 2. Men klokken den er mange, der er kun grimme 10 sekunder. Tippy er på kampen, har spist for 2.000 kroner. Så Tippy han har mad ud på hele fadet. Han har læst det sådan noget, som man gør i Pukbladet. Yeah. Kjeld han vil boks, Kjeld har fået nok. Krabber op, bestil et nummer med den gyngende sok. Alle er for stiv, forvirringen total. Slærke står i baren og er rimelig fiskal. Men nu er der lukket, klokken den er mange. Flemming han skal hjem, men han er temmelig bange. Så han lukker øjnene med hænderne i favnen. På vej hjem synes han lige, han vil hoppe i havnen. Blop siger det, da han hopper i. Våd som en vandret, det pigerne kan lide.